Hej. Vi står herinde i vores hundefold. Den er cirka 20x20 eller 400 kvadratmeter. Vi står her sammen med Balder. Og Balder er en islandsk forhund, kan jeg se herhen på et år. Han står og kigger lidt på nogle andre hunde, der er udenfor. Der er 5 hunde på den ene side der, altså udenfor. Og der er 3 drenge herinde, ud over ham. Hvad er hans issue? Han skal være her i 28 dage. Det er jo ikke et issue i sig selv. Men han, prøv at se, hvad han gør nu. Han går hen og slikker Magnifique, sådan lige, som egentlig bare sidder. Han slikker ham på mundvigen, og det er for at vise, at jeg vil gerne være gode venner. Men da han kom, der havde han sådan en... han rejste børster i hele nakken, så den hele vejen hen, og han trak hen, du ved, når de gik tur. Og det er godt, dreng. Ja, det er godt, dreng. Og han du ved, gødede alle de andre hunde. Og det handler om her, det som vi er i gang med, det er lidt en misforståelse, fordi han var ikke aggressiv. Altså i min verden, han var faktisk bare nervøs. Han skal have noget brystkasse på den gode måde. Og det vil sige, at han skal have rigtig, rigtig meget hund. Men han skal jo ikke have nogen tilfældige hunde. Det han skal, det er, at han skal ud og være sammen med hunde, som der egentlig kan det her. Og man kan sige, at Ishi, den sorte, eller Magnifique, som I står og kigger på nu, her, han er en voksen dreng. 3 år må han efterhånden være blevet, lidt over 3 år, og Ishi på 5,5 år her. Voksen dreng også. Og så har vi Rufus, som mange af jer måske også kender. Han er faktisk kun i feriekoloni. Men han er blevet sådan en dygtig hund, at ham kan jeg rent faktisk også bruge træningen, når vi træner hund. Og så kan I prøve at se, hvad han gør derovre nu. Og se, de her, vi har 3, vi står her. Og han går egentlig bare og snuser lidt ved hegnet. Og egentlig bare er. Ja. Og han skal have masser af hund. Det han skal, det er, at han skal have nogle hunde, der hviler i sig selv. Fordi det er jo det, vi skal have givet ham. Vi skal have givet ham brystkasse, hvor man kan hvile sig selv. I kan se, Wendy, hun går herude på den anden side. Det er hende, I kan følge ind i vores VIP Academy. Hende, der går lige derude. Ikke? Det med vilje, hun ikke er herinde. Fordi hun er i vækst, og hun vil gerne lege med ham. Og så gider jeg ikke, at det hele går ud på, at hey, du skal ikke lege, skat. For det kunne jeg også godt sige til hende. Men hun har ikke godt af det i sin knoglevækst lige nu. Så hun skal have ro på. Og han går egentlig bare og snuser der, kan I se. Ishi står herhen. I kan se på Honey, Smilla og Ibi står herude. Hej piger. Der er 3 piger herude. Ikke? Honey og Smilla og Ibi, som I højst sandsynligt også kender, som jo også er terapihunde, som er en del af arbejdet. Og hvorfor de så ikke med inden? Det er fordi, at de 3 her, det er næste fase. Det er, at først så skal han lige finde ud af, Balder, at hey, at være sammen med andre hunde, det er ikke farligt. Det er faktisk en fed ting, en sjov ting. Rufus leger han meget med. Han leger faktisk også rigtig, rigtig meget med Magnifique. Altså de 2 af dem der. Ikke ham den sorte her. Han gider sgu ikke. Han er ikke fordi han er blevet for gammel, men bare fordi han siger, ja, prøv at høre her. Det er ikke... Vi skal bare arbejde. Vi skal ikke rende rundt og lege. Men det skal Balder jo også finde ud af, at hunde er forskellige. Næste fase er jo, at pigerne skal med. De her piger. Og forskellen på de her drenge og de her piger, der er her, det er, at de siger fra. Altså, når han så bliver... Han er faktisk meget underdanig og kommer hen og, du ved, tager læbestiften ud. Det betyder, at når hunden gør det, at jeg har ingen dårlige hensigter. Han kommer hen og slikker rigtig meget på mundvigen, lige altså på de andre hunde, for ligesom at sige, hey, det her... jeg har ingen dårlige hensigter. Og det er jo fint, så er han der. Og det vil sige, at han skal bombarderes med det her. Og det bliver han hver dag. Og vi er også ude og gå tur sammen, når vi gør. Men jeg har selvfølgelig startet med de 6 øvelser i den første uge. Nu sagde jeg jo, at han skal være her i 28 dage. Han har været her en uge nu, ikke? Hvad skal han? Sådan der. Ja, det var godt, dreng. Sådan der. Og siger Ishi, vi kan da godt lege en lille smule. Nej, det er ikke noget. Nilo er også herude, kan jeg se. På den anden kunne jeg lige se derude nu, ikke? Den røde. Så der er faktisk... Ja, nu er der 5 på den anden side. Og han skal jo lære det her, Balder, at det er ikke noget. Altså, nå, det er bare hunden, og så er det det, ikke? Så det næste, som jeg siger, det er at få pigerne herind, stille og roligt. For de siger fra, når han siger, jeg vil gerne, så siger jeg, lad lige være, skru lige ned. De gider ikke at lege hurtigt. Altså, de gider ikke lege de her hurtige lege, hvor de løber efter hinanden og alle de her ting. Og det er der, vi laver en høflig hund. Det er, at han skal jo lære at navigere i hundesproget. Han skal lære at navigere i, at en hund er ikke bare en hund. Han skal lære at læse de andre hunde. Hvad er det, de gør? Det, han har læst fra starten af, det er, fuck, der er en anden hund. Jeg er skide nervøs. Jeg rejser børsterne, og jeg gør af dem.
Det gør han ikke mere. Og alt det har jo selvfølgelig været med til, at det er, at han heller ikke kan være alene hjemme. Når det er, at man ikke har brystkasse, så kan man heller ikke være alene hjemme. Det vil sige, når man ikke har den knowledge og know-how som hund, og får lavet de ting, der skal til, så kan de ikke være alene hjemme. Og det er det, der egentlig løser det. Vi skal slet ikke træne alene hjemme. Det er ikke det, det handler om. Det handler om at gøre ham så klog og så mættet op i hjernen, at han siger, ved du hvad, det er sgu egentlig meget fedt at få det her hvil og ligge og slappe af for sig selv. Ja, det er det. Og det er sådan, man træner alene hjemme. Det er jo ved at lave de andre ting. Aldrig gå direkte på den. I kan se pigerne, det er så, hey, skal vi ikke være med? Nej, det skal vi ikke lige nu. Men det er bare det der med, at når man har en nervøs hund, som han er, eller som han var, fordi vi er rigtig, rigtig godt i gang. Ja, så skal jeg. Ja, det er godt. Vi er rigtig godt i gang. Sådan der. Det er ved at give dem det her brystkasse på den fede måde. Men der skal stadig være ro på. Vi skal stadigvæk ro og arbejde med det her. Lige så stille og roligt. Så det er, at vi får en hund i balance. Så at forvandle ham fra en nervøs hund, der er sådan, åh, hvad skal jeg? En, der ikke ved noget, til at være en hund, der ved det hele, og siger, nå ja, okay, det er sådan, det er. Så får vi en hund i balance. Det er der, hvor jeg siger, du er i balance i krop og sjæl. I kan se, han tuller bare rundt nu, ikke? Sammen med de andre. Ishi står hernede ved siden af kameraet, ikke? Godt dreng. Så skat. Sådan det er. Og det her almindelige hundeliv, det kunne jo ligne en hundepark, en hundegård. Det er det jo også. Men den her, den er kontrolleret. Jeg ved jo, hvad for nogle hunde, der er her. Det ved man jo aldrig i hundeparken, så du kan ikke bare gøre det her i en hundepark. Du kan ikke bare sige, så tager jeg hundeskoven, og så gør jeg det, fordi der ved du jo ikke, hvad de andre brikker er, altså de andre hunde. Og så kan du ikke bruge læringen i det. Du skal vide, hvad det er, det er klart. Og det er også derfor, jeg har trukket, som jeg siger, de her tre drenge herind, og så er det det. Og de andre venter tålmodigt på, at det bliver deres tur, ikke? Så det var bare for at vise jer lidt om, Balder. I kan se, nu går han hen og siger, ej, Ishi, hvad er der? Hvordan er det lige, man tænder dig? Og ham kan man ikke sådan bare lige tænde. Altså, du ved, sådan i det sjove. Så sådan er det. Men det er sådan her, det foregår. Lige så stille og roligt, ikke? Så det er det, vi gør. Og nu så han lige de to andre, de leger lidt rundt derude. Wendy og Nilo, ikke? Så, hvad går det nu ud på? Men det er heller ikke noget. Vi gør det til ingenting også. Det er bare noget, der er. Så det er det. Så jeg vil arbejde lidt videre med ham. Gå en aftentur faktisk sammen med alle de andre, inden at det er, at jeg skal have pigerne sammen med ham. Så det er, at de er rigtig mange herinde, ikke? Så det er 6-7-8 hunde herinde, ud over ham, ikke? Så det er det, vi gør. Så god arbejdslyst til jer andre.